Hey guys, welcome back to my Minecraft series. Nej. Velkommen til alle sammen. Jeg ved ikke lige, hvad det var. Jeg skulle finde på et eller andet, jeg havde startet. Ja, det er fint. Velkommen til alle sammen. Off-season. Nu prøver jeg at finde på en anden intro, fordi jeg blev godt træt af at sige, hvilken makro, meso og mikro vi var i. Men ja, som altid starter vi med bænk. Og det kører egentlig okay, synes jeg. Det har jeg i hvert fald gjort i den her uge. 90 for 4 sætter 8. 4 komfortable sætter 8, that is. Vi snakker om i sidste uge, at den har været lidt off i anden uge, men her i tredje var den egentlig gået okay. Føler mig stadig sådan. Ja, det er sådan, jeg sad og kiggede tilbage på, hvad hedder det, styrkemæssigt i forhold til, hvor jeg havde været sidste gang, jeg var på det her, og der tror jeg, jeg er en lille smule bagud. Men igen, jeg brugte også en hel fase på næsten halvanden, tror jeg faktisk, at bænke anderledes end den måde, jeg gjorde på før. Så jeg tror lidt, det har noget med det at gøre. Men ja, vi er på vej op igen, og det er sgu egentlig fint nok. Så længe vi får noget stimuli til alle bryst, til brystet, så er jeg glad, for det er stadig det vigtigste. Så yes, videre til en noget, jeg blev rigtig glad for. Jeg tror ikke, jeg har fået filmet den ordentligt endnu, men single arm plate loaded horizontal row med fokus på lats. Den måde, jeg står på, gør, at jeg, fordi jeg har benet, man kan sige, jeg på den side, jeg trækker frem, så kan jeg rotere ind i, hvad hedder det, i gentagelsen, man kan sige, jeg roterer væk fra gentagelsen, så det er kun min lats, der arbejder, og det er rigtig, rigtig godt squeeze, man får på det. Man skal nok lige lege lidt rundt med sådan stance og setup og så videre, men når man finder den, og man finder the squeeze, så kan jeg ikke andet end anbefale den, fordi den er rigtig lækker. Også noget, der egentlig kører meget fint for tiden. Jeg laver ikke de største progressioner på den, som jeg skal se. 3 gentagelser op fra sidste uge. Men min teknik er blevet så meget bedre, hvis jeg sammenligner den fra første uge, jeg havde den på. Range of motion er blevet meget bedre. Mind to muscle connection er blevet meget bedre. En lille smule større. Hvad hedder det? Overskud på sættene. Hvilket jo også, man kan sige, er en produktion i sig selv, altså hvis jeg har en højere per set, men samtidig går op i gentagelser, så det er jo også, man kan sige, et tegn på, at jeg er blevet stærkere i hvert fald, så det er egentlig super fint. Jeg skal lige have en lille tår vand. My god. Ja, af en eller anden grund, når jeg begynder at snakke, det er også, når jeg har check-ins nogle gange, så begynder jeg at hoste helt vanvittigt, hvilket er super irriterende, men sådan er det. Så den kører egentlig også rigtig fint. Noget, der er sket i den her uge, som har været rigtig irriterende, som jeg fik lidt et udbrud, og måske lidt voldsomt at sige, men i går søndag, den 8. november, der skrev jeg lige til Morten i mit kundekort udbrud, at min vægt havde steget helt voldsomt i den her uge, og det har den også, når man kun kigger på vægten. Jeg tror, i mandags, altså starten af den her uge, der havde jeg en weigh-in på sådan noget 74-5-6 stykker, tror jeg. Og jeg sluttede ved, hvad hedder det, i går på 76 kilo af en eller anden grund. Og det er ikke noget, der plejer at ske. Det, der så også har været lidt i tænder med det, det er ikke fordi, den er hoppet rundt, så den har været op og ned, op og ned. Den er kun gået op. Så jeg havde indvejning i løbet af ugen, der var sådan noget midt 75'erne, slut 75'erne, og så endte jeg så på 76 kilo. Og ja, jeg fik et lille udbud og blev lidt meget stresset, det kan man ikke sige. Jeg blev lidt stresset over, man kan sige, at vægten bevæger sig så hurtigt, som den gør, fordi det vil jeg helst ikke. Altså jeg har i grunden ikke rigtig noget mod det, men jeg vil hellere se en stille og rolig stigning på sådan noget mellem 0,25-0,3 kilo per uge, og den er stedet, jeg tror, til 800 gram-agtigt op, i hvert fald gennemsnit for sidste uge. Så det er sådan lidt for meget, men så sad jeg lige efter, jeg havde skrevet, så Morten han lige fik beroliget mig. Og så sad jeg lige og tænkte over det, og så det sådan fra min, hvad kan man sige, et coach-agtigt perspektiv, som jeg selv var coach. Og for eksempel det, jeg vil sige til min egen klienter, hvis det skulle ske. Det, man skal huske, og sætte lidt i kontekst, der er 1 kilo fedt, hvis man skal tage 1 kilo fedt på, er det et overskud på cirka 7.500 kalorier. Og det kan jeg love, det har jeg ikke været i den her uge. Der har ikke været en enkelt dag, hvor jeg har spist over mine kalorier. Det eneste, der har været anderledes, er min skridt, og det er også min need, har været en lille smule lavere. I hvert fald skridtdelen af min need har været lavere, så jeg har gået, jeg tror i gennemsnit 2.000 skridt mindre, hvis vi kigger over hele ugens gennemsnit, en ugen før. Og det er også en del, men det er ikke 7.500 kalorier
mere overskud-agtigt meget. Så man kan sige, jeg tror helt klart, at det har noget med det at gøre. Og samtidig så er jeg, det kan jeg ikke huske, om jeg snakker om, jeg begynder at stå op klokken, mellem klokken 6:30-7, for at, det er i hvert fald at finde ud af, få meget mere at lade. Jeg er meget mere produktiv om morgenen, hvilket er super fedt. Men det betyder også, at fordi jeg ikke har 100% fået styr på min, man kan sige, min aften og min soverytme, altså hvornår jeg går i seng, så betyder også, at jeg har fået en lille smule mindre søvn, som man kan sige, gør, at jeg bliver lidt smule mere stresset, og ofte i hvert fald, hvis man får mindre søvn, så vil man også, hvad hedder det, binde lidt smule mere væske, på grund af den stress, det giver kroppen, og jeg efterhånden gjort det 2 ugers tid. Så det har været sådan lidt, ja, men det er positivt nok, fordi jeg får så meget lavet, men samtidig synes jeg også, det giver sådan lidt stress på nogle andre parametre, for eksempel min vægt. Heldigvis føler jeg ikke, jeg har mærket super stor forskel for til performance og træning, så det er jo meget lækkert. Der plejer akut søvntab ikke at være så store problemer, men over længere tid kan det godt være et problem, hvis det kører for lang tid. Så ja, lidt smule irriterende med vægten. Lægger stadig på 3300 kalorier, hvilket også er okay, I guess. Jeg vil gerne spise mere, for at være helt ærlig. Jeg skal tænke lidt over, man kan sige, hvad jeg spiser nu, for nu begynder at blive lidt smule mere sulten, men det går nok. Det går nok. En anden lækker ting, der er sket nu. Det er sådan meget, meget lidt detaljagtig ting. Meget specifik er, at den anden CD-lækker, som jeg tror, jeg snakker om for nogle uger siden, som går i stykker, den er blevet repareret igen. Og det skal lige siges, i sidste uge, jeg kan ikke huske, om jeg havde filmet den, men der brugte jeg den anden, fordi jeg ikke havde set, at den her var blevet repareret. Men nu er den blevet repareret, og det er sjovt, hvordan det vitterligt er en identisk maskine, men at jeg bare får en bedre contraction på den her, end jeg gør på den anden. Men ja, det er kun positivt, kan man sige. Så forhåbentlig går den ikke i stykker, for det vil være pisse irriterende. Fordi den contraction, jeg får på den anden, ikke er lige så god. Så. Og så ved sådan noget hack squat, der smed jeg nogle knee sleeves på den her uge, bare lige egentlig for at mærke det. Jeg tror, det var i meso 2, prøvede jeg det også. Og synes ikke, det var så fedt. Det der lidt er med det, det er, jeg vil gerne udnytte, man kan sige, min range of motion så meget som muligt. Og fordi de her SPD knee sleeves er så thick, som det er, så man kan sige, begrænser de i grunden lidt min range of motion i bunden. Fordi man kan sige, der ved bunden af min hamstring og toppen af min læg, deromkring knæhæsen, når jeg går helt ned i bunden, så jeg vil sige, det rynker lidt. Så det er så tykt, at når jeg når jeg er nede i bunden af gentagelsen, så føler jeg ikke rigtigt, det er min, det lyder mærkeligt, det er ikke rigtigt min knæ, der laver noget bevægelse, fordi det bare bliver mos sammen med min knee sleeve. Det er lidt svært at forklare, men det føles egentlig okay, men det er ekstra varme, man kan sige, jeg har omkring knæene. Men på den anden side føler jeg heller ikke, at min teknik, i hvert fald range of motion wise, var lige så god, som jeg gerne vil have den. Så nu skal jeg lige overveje, om jeg gider have dem på til næste uge, eller til den her uge, eller jeg bare skal sidde med, så er jeg sikker på, at range of motion sidder lige i skævet. Også kæmpe overraskelse på seated overhead press, som jeg også snakkede sidste om. Det går rigtig godt. Jeg er stærkere end nogensinde. Men 12 gentagelser i, hvad hedder det, sådan en progression fra sidste uge er rigtig meget. Jeg skulle måske have gået op i kilo, men jeg prøver lige, som jeg også har snakket om, at være en lille smule mere konservativ, fordi, som jeg skal se, det går meget bedre, end det nogensinde har i forhold til at lade til den her øvelse. Så jeg tror, at det, at jeg har været en lille smule konservativ i forhold til min progression, har hjulpet rigtig meget. Og også bare det gentagelserne generelt, der har rådet en lille smule op. Sidst, hvor den stagnede rigtig meget, der lavede jeg mellem 6 og 8 gentagelser, hvorimod den nu ligger på mellem 8 og 10. Og jeg er ikke helt sikker på, om det så har en super stor virkning, men det føles bare meget, meget mere komfortabelt, at jeg ikke skulle have lige så mange kilo på. Og fordi jeg går stille og roligt op, så tror jeg, jeg er blevet mere vant til de kilo, der var på stangen. Hvorimod før, der steg jeg måske en lille smule hurtigere, som jeg synes, jeg har en tendens til at gøre, når gentagelserne er en lille smule lavere. Men ja, det er i hvert fald super positivt, om det var, at jeg er blevet meget stærkere, eller det var, at Anton var der for lige at råbe af mig. Det kan vi ikke vide, men det er nok lidt en blanding af begge to. Så den valgfri vertikale træk, jeg har på den her dag. Nu har jeg sagt det rigtig mange gange. Jeg kan ikke huske, om jeg snakkede eller filmede den her sidste uge, men det er i hvert fald den her, jeg har valgt. Den minder meget om,
hvert fald Squeezer minder rigtig meget om single arm plate load horizontal row. Men til at trække vinklen er en lille smule, anderledes, så på den måde træner den en lille smule andre del af ryggen, men det er ikke noget, hvad er det, super anderledes. Men den føles i hvert fald rigtig godt, og det er en af de få vertikale træk, som jeg kan lave uden de store problemer. Problemer værende er at mærke det lige så meget hver side. Så ved til noget lækker arm training af de, det her DR3 af de 9 sæt, jeg har om ugen. Jeg har fundet af, at jeg, hvis der er en muskelgruppe, jeg kommer til, jeg gør det lidt med vilde nogle gange, kommer til at gå lidt for tæt på fedje, så det er armtræning. Det her det er uge 3, og det her klip er speedet op med 25%. Og som I kan se, så bevæger det sig stadig meget langsomt. Og på det her tidspunkt, der er jeg sådan, ja, man kan sige, at den her gentagelse, den tager mig til R0, for der var ikke rigtig mere tilbage. Men en ting, jeg så lidt sætter det i kontekst af, at der er rigtig mange, der ikke træner arm hårdt nok. Og det man lige skal huske, det er, fordi armmusklerne er så små, så fatigue det ikke særlig meget. Så efter min mening, hvad man godt kunne eventuelt starte lavere i rier, i starten af ens fase, eller man vil kunne bevæge sig lidt hurtigere til failure, for eksempel hvis man starter samme sted som bagdelryg og andre større muskelgrupper. Men ja, jeg har lidt en tendens til at gå til failure ret ofte i armtræning, men igen, min arm vokser også hurtigere end nogensinde før, så måske det er et tegn på, at det lortet virker. Men ja, to øvelser, jeg er stor fan af. Free motion curl, cable curl, som vi så før, og så den her, jeg kan ikke se på, cross, dual cross, pushdown-agtigt kickback-ting. Super lækker squeeze. Og så har jeg valgt, at i stedet for at stå, så sætter jeg knæene op på den, så jeg slet ikke kan bruge noget momentum, så den bliver lige ekstra lækker. Så vi har ikke mere tid, så vil jeg gerne sige tusind tak, fordi I gad os med. Jo, vi ses i næste uge. Hej. Har en baddie med mig, hun ser daddy til mig, siger tag mig hårdere, jeg ser kongen, bebe. Jeg har ikke et stort penthouse, men et farligt liv, som jeg kan lokke dig med. De der bumser har nogle sølle våben, som de alle tror, at de kan stoppe mig med. Selvom at de skal mine ben af, vil jeg stadigvæk kunne hoppe på dem. Har en havn, du kan hoppe i, prøv på fuck, og du ender i doggy. Bad B er lidt chubby, tror hun er tynd, når hun tager lidt molly.